Nu kommer jeg til at sige noget om New Public Management kontrakt. Vi har nævnt før, at New Public Management markedet har ført til decentralisering, inddragelse af markedselementer i det offentlige sektor, det offentlige styring og afbureaukratisering. Dette har ført til en anden problematik, og som handler om, hvordan kan man egentlig styre, uden at man anvender de bureaukratiske systemer, uden at man har nogle lov og regler, som vi kan styre sammen. Vi har nævnt før, at man begynder med at anvende i høj grad sådan økonomiske incitamenter som styringsinstrumenter, men dette spørgsmål har ført til en helt ny paradigme, som beskæftiger sig med forskellige måder, sådan kontraktstyringsmetoder, som skulle egentlig komme i stedet for det bureaukratiske system. NP New Public Management kontrakt beskæftiger sig derfor med forskellige styringsredskaber. Den mest centrale styringsredskab er kontraktstyring. Det betyder, hvilken kontraktformer vi kan lave mellem for eksempel det offentlige og private leverandør, mellem centrale institutioner og decentrale institutioner, med handling på at sikre en eller anden form for styring. Det betyder, at hvordan sådan principiellerne, dem der delegerer opgaver, kan sikre på, at agenterne, dem som udfører opgaverne, egentlig gør som principiellerne vil. Det er også noget af de ting, som vi har talt om i modul 3. På modul 3. Vi kan, som hvis I husker fra modul 3, kan sondre mellem bløde kontrakter, som kan ændres med tide, som har mere sådan en rammestyring, de hårde kontrakter, som er meget mere specifikke og detaljerede. Gæsteforelæsning på onsdag vil omhandle de her form for kontrakttyper, og vi kommer også tilbage til emner, når vi skal tale om OPP senere hen i forløbet. En anden ting, som New Public Management kontrakt har ført med sig, det er fokus på performance management. Hvordan er det som offentlig leder, vi kan styre medarbejderne til at udføre noget bestemte performance, nogle bestemte resultater i overensstemmelse med de målsætninger, som vi har sat op, og hvordan vi kan egentlig kontrollere det. Dette har ført til en meget sådan øget fokus på dokumentation. Vi begynder med at kræve fra de forskellige medarbejdere i det offentlige sektor, fra de folk, der sidder i administration, fra dem, der sidder i administration, de markedarbejderne, vi siger lærerne, for at sørge for at dokumentere de ting, de laver, i overensstemmelse med de målsætninger, vi egentlig sætter for øje. En anden ting, og til sidst, så har det også ført de fokus på nogle forskellige målstyringsteknologier. Vi ser noget teknologier som benchmarking, balance scorecard og andre, hvis formål er nemlig at fastsætte mål og at mål bagefter resultaterne i overensstemmelse med de her målsætninger. I opgaven kan I se nogle eksempler på benchmarking og balance scorecard, og det er en af de ting, I skal arbejde med i løbet af ugen, og derfor vender vi tilbage til det på næste onsdag. Selvom at New Public Management kontrakt har været meget udbredt, især her i Danmark, og har også ført det kan have noget forskellige gavn med at fremme noget en forstyrring i det offentlige sektor, har det også stået for stor kritik. Først så bliver det kritiseret for at være det nye
byråkrati. Det kan være, at vi har afskaffet nogle lov og regler, vi har afskaffet nogle bureaukratiske systemer, men den øgede fokus på dokumentation, på resultatstyring, har ført til, at dokumentation har egentlig kom egentlig i stedet for de gamle lov og regler, og det eneste vi har fået, det er, at den ene system for stærk styring har kom i stedet for den anden, og derfor det er ikke noget nyt under sol. Tværtimod, der har ført til meget mere byråkrati. Hermed har det også været en kritik, at den øgede fokus på kontraktstyring, resultatstyring, har ført til, at New Public Management marked egentlig er forsvundet, og det er mest fokus på New Public Management kontrakt efterhånden. Det der også har ført til en kritik, som vi hører forskellige gange fra læger osv., at det er fokus på dokumentation frem for at løse opgaver. Det betyder, at de offentlige ansatte skal bruge rigtig mange timer på dokumentation, og frem for at løse deres opgave, det betyder, at de ringe kvalitet af de offentlige opgaver, og faktisk de er en dyre system. Det betyder, det New Public Management har egentlig kritiseret før. De har faktisk på noget område egentlig forvirret situationen. Det har også været en kritik, at ikke alt kan styres ved hjælp af kontrakter. Det betyder, at nogle gange, selvom man har en rigtig god kontrakt mellem parter, så en parter afbrudt kontrakter. Dette bagefter medfører de kan føre til højere omkostninger, at opgaverne egentlig ikke bliver løst med videre. Det er nogle af de ting, som vi har også talt om på modul 3. Og så har det været, ligesom med New Public Management markedet, en diskussion om, hvordan egentlig vi kan definere mål og resultater, hvad det vi skal egentlig mål, og hvorfor egentlig vi skal fokusere så meget på at fastsætte målsætning og at måle dem bagefter. Vi kommer til at diskutere de her ting meget mere her på onsdag i forlængelse af gæsteforelæsning, og selvfølgelig næste årsdag, når I kommer med jeres fremlæggelse.